fylder meget i vores hverdag. Det gør det. Så både landmænd og chauffører er jo frustrerede over denne her situation. Det er jo en sort skygge, der hænger over os. Jeg tror, at chaufførerne er nødt til at bide det sure æble og må tage det her på sig. Klokken er 4:45. Vognmand Claus Sørensen gør klar til at hente dagens last. Den tomme lastbil skal fyldes med 203 slagtesvin, som derefter skal transporteres til slagteriet i Horsens. Men transport af dyr er uhyre vanskeligt, og Claus Sørensen skal senere vurdere, om de 203 svin er egnet til transport. Falder bare et af svinene uden for kravene, kan han miste jobbet. Man vil jo også chauffører, der er holdt på grund af, at de vil ikke, det psykisk pres, der de vil ikke udsættes for det. Så stopper det. Og så forstår jeg dem godt. Altså, vi har en chauffør, der er holdt her for 5-6 uger siden, og han vil ikke magte mere. Han har fået en bøde på 5.000 kroner, som vi så går i retten med nu her, men han overgår det ikke mere. Og det er så ikke den første, der har gjort det. Hvorvidt dyrene er egnet til transport, efterlader vognmænd og chauffører frustreret. Det er nemlig chaufføren, som har ansvaret for lasten, selvom han i mange tilfælde ikke har mulighed for at se, om dyrene reelt er egnet til transport. Nogle af de mange regler, som Claus Sørensen skal overholde, lyder: et dyr er ikke transportegnet, hvis det er mindst 90% hen i sin drægtighedsperiode eller har født inden for den seneste uge. Det er nyfødt, og navlen ikke er fuldstændig helet. Derudover skal chaufførerne vurdere, om dyrene er kønsmodne, er fjendtlige over for hinanden, ikke har sår, bid eller skrammer, ikke har ledbetændelse eller brok, som er større end 15 cm, ikke er halte, og om det mindste dyr vejer mindst 40% af det største vægt. Ifølge dyrlæge Susanne Fransen kan det være vanskeligt at se, om samtlige dyr lever op til reglerne. Hvis man forestiller sig, at de kommer ud i en lind strøm grisen, og der går 3 grise lige ved siden af hinanden, og den midterste har navlebrok, så kan du faktisk godt have svært ved at se det. Hvis den ikke er generet af det, og den bare går med de andre. Og det selvom dyrlægerne har bedre arbejdsforhold end chaufførerne. Fordi når vi står og kigger på grisene, så har jeg jo ikke nogen anden opgave. Jeg skal ikke samtidig tælle grisene, jeg skal ikke samtidig læse dem ind og sikre, at der bliver adskilt inde i vognen. Altså, jeg skal bare stå og kigge på dem. Vi har lavet en rundspørge blandt vognmændenes arbejdsgiverforening. Vi har fået svar fra cirka en tredjedel. Af dem føler 75%, de ikke kan leve op til lovgivningen om transportegnethed. Hos vognmændenes fagforening Dansk Transport og Logistik, DTL, er man frustreret over, hvordan reglerne er indrettet. Der mangler en hensyntagen til, at det er levende væsener. Det kan være vanskeligt at se indre skader på dyrene. Og det, der sker, det er, at man straffer chaufføren for at have taget dyr med, hvor han faktisk ikke har kunne se skaden. Vi har nogle eksempler, hvor man er blevet straffet, hvor skaden faktisk er fundet efter, at dyret har været slagtet, fordi der har været indre skade. Men det betyder jo ikke, at chaufføren kan se det ved indlæsningen. Claus Sørensen er nu ankommet til landmanden, hvor dagens last på over 200 slagtesvin skal læsses ombord. Han har ikke lang tid til at læse dyrene. De 203 svin skal ifølge tidsplanen være ombord inden for 20 minutter, og det gør det svært at tjekke alle dyrenes tilstand. Men der tages ingen chancer i dag. Et af svinene ligger og puster voldsomt, så Claus Sørensen vælger den og en anden gris fra. Men du må ikke køre med den nu, eller hvad? Jo, det tror jeg som godt, den kunne, men altså, når der er så varmt der. Hellere være på den sikre side? Ja. Hvad frygter du, den har der? Ikke noget, altså den er bare overanstrengt lige nu. For at få en forståelse for den komplicerede lovgivning ved dyretransport, vil vi nu gennemgå reglerne grafisk. Når gris er hos landmand, er det kun landmandens ansvar. Lige så snart chaufføren lukker ladet, bliver han gjort ansvarlig for, om dyrene er transportegnet. På slagteriet vurderer en dyrlæge hver gang, om dyrene er transportegnet. Lever et af dyrene ikke op til reglerne, får chaufføren første gang en bøde på 7.000 kroner og et klip i sit kompetencebevis, som er nødvendigt for at må køre med dyr. Hans vognmand får en bøde på 13.000 kroner og får også et klip i beviset. Når vognmanden har fået 3 klip i beviset, må han altså ikke transportere dyr længere. Og det selvom han kan have op til 40 chauffører under sig. Imens får landmanden trukket 3% af sin hektarstøtte. Ladet bliver lukket, og det er nu Claus Sørensens ansvar, at samtlige grise lever op til reglerne. Hos DTL mener man ikke, at chaufførerne har grund til at snyde. Chaufføren er timelønnet, så han får ikke noget ud af at tage nogen chancer.
Han får til gengæld en bøde, hvis det er første gang, han får en på 7.000 kroner. Så han får ikke noget ud af det. Og det, man skal huske på, det er, at der er en kontrol ved slagteriet hver gang. På vej til slagteriet fortæller Claus Sørensen, at han ikke kan gøre mere for at sikre sig, at dyrene er transportegnet. Vi er så meget ops på det, og alligevel er skutterne som til en gris. Og når man kan komme ned til Horsens, når vi lukker op nu, så kan jeg stå en gris lige i bagenden. Den skulle jeg ikke have med. Og en kæmpe stor brok og sådan noget. Men den smuser bare lige stille forbi os. Hvis landmanden er en lille smule ligegyldig, så er der en gris ude, der ikke er transportegnet. Og det er ikke godt nok. Og derfor mener jeg ikke, at det er vores ansvar, fordi vi skal nok tage ansvar på de gris, der tager skade på bilen. Hvis der er en, der er kommet i klemme på bilen eller noget andet, så er det 100% vores ansvar. Men alle de retssager, vi har, det er gamle skader, vi er blevet dømt på alle sammen. Vi har ikke en eneste, hvor de tager skade på bilen. Så skal jeg nok stå til ansvar for det, for det er vores ansvar. Det må være landbrugets ansvar. Claus Sørensen nærmer sig slagteriet og dyrlægens dom. Men er du så sikker på, at resten af dyrene de lever op til? Altså helt sikkert kan man aldrig være. Det kan man ikke. På slagteriet bliver lasten nu afleveret og kontrolleret. Ifølge førende advokater, så er reglerne ikke rimelige. Jakob Formann, advokat med speciale i dyretransport, siger: Man pålægger chaufførerne, som i gennemsnit ser dyrene i 12-18 sekunder, at se, om de er transportegnet. Det har de ikke en kinamands chance for at gøre effektivt. Der er meget langt mellem skrivebord og virkelighed inden for det her område. Med det mener jeg, at chaufførerne kommer på kurser, hvor de lærer, at dyrene skal drives ombord i flok. Men samtidig skal chaufførerne kunne se, om et dyr i midten af flokken har brok under maven. Det er umuligt. Det tal mener ikke, chaufførernes uddannelse er problemet. Er det fordi chaufførerne ikke er ordentligt uddannet, eller hvad er? Jamen, vi har faktisk Europas længste uddannelse, så danske chauffører de er rigtig godt uddannet, men de er ikke dyrlæger. Så ganske ofte er det sådan, at man er nødt til at kende dyrets sygehistorie. Og derfor så spiller landmanden en meget central rolle. Og det må være sådan, at når han sætter et dyr ud, så er det transportegnet. Det er han ansvarlig for. På slagteriet bliver dommen nu afsagt. Fik du noget at vide om dyrlægen? Var der noget at komme efter, eller var alt som det skulle? Ja, så har hun sagt det. Men altså, det plejer det ikke. Ja. Men de kunne jo godt tage en fra, uden man opdager det, men det gør hun ikke der. Selvom der i dag ikke var nogen anmærkninger, kan Claus Sørensen alligevel blive straffet på skader, der først skal ses, når dyrene slagtes. Her kan man nemlig se indre skader, som chaufføren ikke kan se ved pålæsning. At chauffører bliver straffet i sådanne sager, vil ikke kun DTL og chaufførerne have ændret. Også landmændenes erhvervsorganisation synes, det i højere grad skal være landmanden, som er ansvarlig for, om dyrene er egnet til transport. De kender nemlig dyrene bedre og har mere tid til at tjekke dyrene, end chaufførerne har. De mange opfordringer til lovændringer er indtil nu strandet på skrivebordene på Christiansborg, men her ser man ikke umiddelbart grund til at ændre på loven. Lad mig starte med at sige, at der er jo en grund til, at vi har indført de her regler. Det er jo ikke for at genere chaufførerne, og derfor gør det jo også indtryk på mig, når de nu siger, som de gør. Vi har jo lavet reglerne, fordi at det handler om dyr. Så derfor tror jeg, at chaufførerne er nødt til at bide det sure æble og om at tage det her på sig, at hvis de vil køre med dyr, så skal de også løfte ansvar. Det er at køre med dyr. Der er ikke lagt op til lige nu, at vi skal genforhandle de her regler, men jeg vil selvfølgelig tage det med til overvejning, om man kan præcisere det endnu bedre. Men hvis der er en helt konkret ting, som det, der bliver peget på her, hvor man måske kan diskutere om ansvaret, altså om balancen ligger det rigtige sted, så synes jeg, at det er noget, som vi godt kan diskutere, fordi det jo er vigtigt, at loven løfter den opgave, som vi gerne vil have, nemlig at vi beskytter dyrene, men at det samtidig også fungerer på en måde, så man kan se retfærdigheden i det. Den holdning deler Orla Hav fra Socialdemokratiet. Han mener, at reglerne skal laves om, og siger til os, at han derfor vil gå til fødevareminister Mette Gjerskov. Den, der kører lastbilen, har jo ikke typisk de bedste forudsætninger for at vurdere, hvor langt er dyret hen i sin drægtighedsperiode. Det er jo ikke godt at have en lovgivning, hvor flertallet ikke kan leve op til den. Og derfor synes jeg også, at praksis bør være, at det er landmanden, der bærer ansvaret for vurderingen af dyrenes transportegnethed. Claus Sørensen er nu på vej efter det næste læs, og indtil reglerne ændres, må han fortsat leve med presset fra lovgivningen.